Velkommen til video nummer 20 i kemi på C-niveau. Den her video der skal vi kigge på redoxreaktioner, og vi skal kunne opskrive oxidationer, reduktioner og endelig sammensætte de to til redoxreaktioner. Så redoxreaktioner kan man sige er en type af reaktioner, der handler om at flytte elektroner rundt mellem forskellige forbindelser og atomer, lidt ligesom at man kunne sige, at syre-base-reaktioner handlede om at flytte hydroner, så handler redoxreaktioner altså om at flytte elektroner. Det betyder, at når vi laver redoxreaktioner, så vil vi tit se det, at der sker en forandring i ladningen på de atomer, der indgår i reaktionerne. Og vi hopper direkte ud i det med at kigge på en oxidationsreaktion. Her kan vi se, at vi har bly, fast bly uden ladning, som bliver til en bly plus 2 ion, og to elektroner, som jo har en negativ ladning. Og man kan sige, når de her to elektroner de, tages væk fra den her, det her blyatom, så er det selvfølgelig klart, så får blyionen en tilsvarende lige så stor positiv ladning, fordi elektronerne jo var negative. Så to elektroner væk fra en neutral blyatom laver altså en bly plus 2 ion. Og det er det, som er fælles for alle oxidationer, det er nemlig reaktioner, hvor vi ser, at der bliver afgivet elektroner fra det atom, vi kigger på. Så bly her bliver altså oxideret, fordi det mister to elektroner, og så får en positiv plus 2 ladning. Det modsatte eksempel handler om reduktioner. Det kunne her være, at vi har en sølv plus 1 ion, som reagerer med en elektron, og så bliver til et sølvatom, som altså ikke har nogen ladning. Og det er det samme princip her. Vi har altså en positiv plus 1 ladning på sølvet her. Det betyder, at hvis vi reagerer det med en enkelt elektron, så får vi noget, der er neutralt. Og det er altså det, som der sker, når man laver reduktioner. Der har man et atom eller en ionforbindelse, der går fra at mangle nogle elektroner, og så optager nogle elektroner, og så derved skifter ladning. Men hverken oxidationer eller reduktioner er noget, der kan ske alene, fordi de her elektroner, som vi jo enten fik dannet eller forbrugte, de kan ikke rigtig findes alene, de er ikke stabile. Så man kan sige, modsat alle mulige andre ioner, vi har kigget på indtil videre, så er de ikke for eksempel særlig gode til at blive opløst i vand eller noget overhovedet. Så de her elektroner, de fungerer altså ikke på samme måde som alle mulige andre ioner. De vil straks prøve at finde et eller andet atom eller en anden ion, de kan sætte sig fast på, så de bliver optaget. Derfor ser vi dem heller ikke rigtigt i vores reaktionsskemaer. Men det betyder jo så til gengæld, at hvis vi skal have noget, der er stabilt, så skal vi altså på en eller anden måde, når vi for eksempel oxiderer bly her, der får vi jo dannet to elektroner, som jo ikke er stabile, så skal vi forbruge dem på samme tid. Og det kan vi jo heldigvis gøre, hvis vi nu også lavede en reduktion samtidig med. Der forbrugte vi jo elektroner. Og det er faktisk præcis det, som en redoxreaktion det er. Det er, at vi har, om man vil, to reaktioner, der foregår samtidig, nemlig at der sker en oxidation og en reduktion samtidig, så vi får producerede elektroner og forbrugt elektroner samtidig. Det er også der, at navnet kommer. Man kan se, redox kommer sådan set bare, at man slår reduktion og oxidation sammen. Men det vigtige her er jo så, at hvis det her skal kunne lade sig gøre, så skal der jo produceres lige så mange elektroner, som der bliver forbrugt. Og det betyder noget, når vi skal afstemme redoxreaktionsskemaer. Så hvis vi kigger her for eksempel på vores oxidation og vores reduktion, så kan vi se, at der bliver produceret to elektroner i oxidationen, men der bliver kun forbrugt en i reduktionen. Så hvis det her på en eller anden måde skal gå op, så er vi nødt til at sige, at vi er nødt til at have to af den her reduktionsreaktion. Så vi skriver et total foran alting. Så det vil sige, hvis vi tager en bly atom og oxiderer til en bly 2 ion, så får vi lavet to elektroner, og der kan vi samtidig med tage to sølv plus 1 ioner og få reduceret til sølv 0. Og de her typer, man kan sige oxidationer og reduktioner, når man skriver op på den her måde, dem kalder man også nogle gange delreaktioner, fordi dybest set, hvis vi skal have det hele med, så skal vi indskrive det i et reaktionsskema. Altså et redoxreaktionsskema. Og det kunne se sådan her ud.
Vi skriver egentlig bare alt det, vi har på venstre side op på venstre side, og alt det på højre side op på højre side, så der kan vi se, at vi får bly, vi får sølv plus 1, og vi får de der to elektroner, som bliver forbrugt i reduktionen på højre side. Der får vi bly plus 2 ioner, de to elektroner, der bliver produceret i oxidationen, og vi får to sølvioner. Og vi kan selvfølgelig se, at på højre og venstre side, der indgår både der er to elektroner her og to elektroner her. Så det vil sige, at de går med vel ud med hinanden. Der bliver hverken produceret eller forbrugt nogle elektroner i nettoregnskabet. Så det vil sige, at det sådan endelige reaktionsskema kommer bare til at se sådan her ud. Et blyatom reagerer med to sølv plus 1 ioner og laver et bly plus 2 ion og to sølvatomer. Vi tager lige et enkelt eksempel mere. Det kunne være oxidationen af vanadium plus 2 ioner til vanadium plus 3, der laver 1 elektron, og reduktionen af hydroner til dihydrogen. Og vi kan se, at hvis der skal være lige mange elektroner, der produceres og forbruges, så skal den øverste oxidation her ganges igennem med 2. Så kan vi sætte dem sammen ligesom før. Alt det på venstre side her, putter vi ned på en fælles venstre side. Alt det på højre side, ned på en fælles højre side. Og de to elektroner, vi har fået lavet her, de går igen ud med hinanden. Så den samlede redoxreaktion ser altså sådan her ud. 2 vanadium plus 2 ioner reagerer med 2 hydroner og laver 2 vanadium plus 3 ioner og dihydrogen. Så det var det, vi skulle snakke om redoxreaktioner. I den næste video, som kommer til at ligge her, der vil vi kigge på, hvornår hvilke typer af redoxreaktioner sker. Vi skal nemlig se på spændingsrækken. Og hvis man eller så har lyst til at prøve at lave nogle opgaver eller quizzes, så kan man gå ind på hjemmesiden her, gymnasiekemi.com, og se nogle af dem.